Det er en stor bog, der ligger hernede i kufferten. Den hedder Den bedste julegave. Der var nogen, der bankede på Humberts dør. Han gned sine øjne og prøvede at vågne. Det var Tim. Han ville have Humbert til at læse et brev for sig. Humbert var lidt overrasket over, at Tim havde fået et brev. Tim ville aldrig dele sit legetøj med nogen, så han havde ingen venner. Undtagen Humbert selvfølgelig, for Humbert holdt af alle, og alle holdt af ham. Humbert kiggede meget nøje på brevet. Det var fra julemanden. Der stod: Kære Tim, jeg har modtaget din ønskeseddel, men der er et problem. Jeg kan ikke finde noget legetøj, der er hurtigt nok, stort nok eller skinnende nok til at gøre dig glad hele året. Så det gør mig ondt at fortælle dig, at jeg ikke kommer og besøger dig i år. Jeg ønsker dig en glædelig jul. Kærlig hilsen, julemanden. Tim begyndte at græde. Nyt legetøj var det eneste, han brød sig om. Men i år ville julemanden ikke komme til ham. Humbert tilbød at hjælpe Tim med at skrive et brev til julemanden. Skriver: Kære julemand, der er sket en frygtelig misforståelse. Jeg elsker nyt legetøj, uanset hvad det er. Jeg elsker det, kære julemand. Giv mig noget nyt legetøj til jul. Jeg bliver meget glad, og jeg lover at lege med det lige til næste jul. Kærlig hilsen, Tim. Snart efter fik Tim et nyt brev fra Nordpolen. Han løb hen til Humbert. Kære Tim, jeg vil komme med en juleoverraskelse til dig, men husk, at det kun er dig, der kan få glæden til at vare, til jeg besøger dig igen næste år. Kærlig hilsen, julemanden. Tim jublede, da han hørte den gode nyhed. Han brugte hele dagen på at vente og spekulere og forestille sig, hvad det kunne være, julemanden ville give ham. Juleaften styrtede Tim hen til juletræet. Nøj, der var gaver overalt. Tim løb først hen til den største. Han kiggede på kortet. Det lignede ikke hans navn. Tim kiggede på den næste, og så den næste. Åh nej, julemanden har afleveret gaverne i det forkerte hus. Den anden, der har fået mit legetøj, råbte Tim. Humbert kom forbi, for han var også spændt på at se, hvad det var for en gave, julemanden var kommet med. Ind imellem hulk og snøft forklarede Tim Humbert om forbytningen. Altså, Humbert kunne slet ikke tro, at det var sandt. Han havde aldrig før hørt, at julemanden kunne tage fejl. Så opdagede Humbert et kort, der sad på juletræet. Kære Tim, det jeg holder mest af året igennem er glæden ved at give. Så min julegave til dig er, at du skal dele mine gaver ud. Jeg håber, du vil nyde det lige så meget, som jeg gør. Glædelig jul. Kærlig hilsen, julemanden. Det var utroligt. Julemanden var kommet med flere gaver, end Tim kunne tælle, men ingen af dem var til ham. Ikke en eneste. Nå, sagde Humbert. Hvis vi skal aflevere alle de julegaver, må vi hellere komme i gang. Er du tosset? Jeg skal ikke dele gaver ud, for der er ingen, der kan lide mig. Humbert gik og lod Tim stå og græde for en juletræet. Han gik lige hjem og skrev en stor seddel, og lidt efter hængte han en invitation op midt i byen. Så skyndte Humbert sig tilbage til Tim for at gøre alting klar. Det bankede på døren. Hvem kan det være? Spurgte Tim. Han åbnede døren. Glædelig jul! Råbte de alle sammen. Velkommen til vores julefest, sagde Humbert og bød sine venner indenfor. Hvad foregår der? Spurgte Tim overrasket. Det er jul,
svarede Humbert glad. Han begyndte at råbe navnene op på skiltene på gaverne. Marie, Musse, Jens, Anders, Janni, Linda, Knud. Alle smilede lykkeligt til Humbert, da han gav dem deres gaver. Alle undtagen Tim. Tak, hvor dejligt. Nyt legetøj. De hoppede og lo og råbte af glæde. Sikke en herlig julefest, tænkte Tim. Pludselig smilede han i stedet for at surmule. Du, Humbert, må jeg hjælpe dig? Tikkede Tim. Sammen med Humbert delte Tim stolt julemandens gaver ud. Et dukkestel til Marie, en dukke til Musse, et skateboard, et løbehjul. Vær forsigtig, fald nu ikke. Et tog til Jens, en ny bold til Knud. Jeg er glad for, at I kom. Glædelig jul til jer alle sammen. Alle morede sig. Anders var den sidste, der gik. Han vendte sig mod Tim. Skal vi lege i morgen? Tims ansigt lyste op som et helt juletræ. Ja, råbte han lykkelig. Det vil jeg gerne. Senere bankede det på døren. Men da Tim lukkede op, var der ingen. Så fik han øje på et brev. Kære Tim, jeg så, hvor fint du delte mine gaver ud. Jeg er meget stolt af dig. Efter at jeg har snakket om sagen med alle her på Nordpolen, har jeg besluttet at belønne dig ved at udnævne dig til julemandshjælper. Tillykke. Din ven, julemanden. P.S. Jeg glæder mig til at besøge dig næste år til jul. Slutbrudt finale.